Okay, bare hej. I dag der reagerer vi på 0 IQ handball fouls red cards never do this. Så tror jeg ikke jeg skal prøve at gøre det. Nej. Okay, lad os bare komme i gang. Så er det der. Okay. Ja, okay. Men når man lige ser fra den der vinkel, ja, så ser det rimelig slemt ud. Altså, jeg skulle jo ellers til at sige, okay, det er ikke så slemt det der, men jo. Ja, godt. Hvordan kan man overhovedet tro, at man må det der? Overvej lige, altså, vi kan lige overvej lige, hvor dumt det er at smide sig på jorden, så hun skvatter over. Hvor gik? Det er også bare dumt, men det ser lidt falsk ud, men sådan noget, jeg ved bare, det er ægte. Okay, hun rørte hende engang, men altså stadig, man blev nødt til at hoppe over. Ja, det var rødt kort. Det er måske lidt overdrevet med rødt kort der. Okay, det er så en egen skyld. Der kunne hun godt selv have fået, okay, man kan ikke få rødt kort af at give sig selv, eller er vred om på foden ved at gå på en dum måde. Nej, hun træder faktisk på den andens fod, og så laver hendes fod et eller andet mærkeligt knæk noget. Ja, nok kun 2 minutter der. Hvad skete der? Så er det der. Så det, han skubber lige målmanden. At det der, det er blåt kort. Han er også russer. Hvad fik jeg en besked på Discord? Ja. Det var rimelig slemt. Hvad fanden? Altså, hvordan kan man tro, man kan det der? De har ret i 0 IQ. Hvem er det, der spammer mig? Hvad skete der? Lad os lige... Jeg tager lige afspilningshastigheden lidt ned. Det kan jeg godt lide. Okay, hun fik simpelthen en arm tyret i ansigtet. Men fuck er det, der bliver ved med at spamme mig? Ja. Er det den, hvor hun blev løftet ud? Det var den, der var på thumbnail. Det var den, der blev løftet ud. Altså, kan folk ikke lade være med at spamme mig på Discord, når jeg laver videoer? Hvad fanden skete der der? Nå, ja, okay. Okay. Hvad fanden skete der lige der? Hvad skete der? Prøv lige at kigge. Han rykker ham de steder ned i jorden. Ja. Det var godt det der. Hvad? Kunne de ikke bare have ladet ham køre igennem, altså? Ja, okay. Det var måske... Ja, det var rødt kort. Det giver mening. Han blev skudt i hovedet, men han var ligeglad. Han ligner en, der lige er faldet fra månen. Han ser ud, som om han er lidt svimmel.
Holy, hvorfor er det kun dem, der bliver gjort onde ting mod? Læg mærke til dem, at de har været der 2 gange. Og hvis ikke I tager fejl, så er det nummer 7 begge gange. Hvad? Måske ikke. Det er til gengæld så måske lidt overdrevet at blive løftet. Hun kan godt selv gå ud. Kæft, det er dårlig kvalitet det her. Det er også bare, når det er Kiel, så ved man bare. Så har man heller ikke lyst til at se det. Han der Kiels stregspiller. Kiels ene stregspiller, ham kan jeg bare ikke lide. Ja. Måske kunne man godt nøjes med en... måske kunne man godt nøjes med en 2 minutters udvisning der, men det er fint nok. Det der hund deroppe. Nå. Tak fordi I så med. I skal også subscribe. Jamen tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe, hvis I vil se mere håndbold content. Og ellers så ses vi i næste video. Hej.